Ja, så er jeg klar og vil høre, om der er nogle spørgsmål. Det er dejligt at se, at det er forklaret så godt, at der ikke er nogen spørgsmål. Jeg har ikke et spørgsmål, men jeg... Vi tager dig først, du sidder nærmest. Spørgsmålet er, om det er et spørgsmål, ikke? Eller det er egentlig ikke et spørgsmål. Nej, en kommentar. Det er mere en kommentar, for jeg bliver sådan, når du siger det der med, at det gælder om at få taget den lidelse, vi kan i det her liv, for så er der mindre til det næste liv. Ja. Så sidder jeg og tænker over, hvad så, når vi arbejder med palliation? Snyder vi så i virkeligheden folk? Ja, altså palliation, det betyder, når vi giver smertebehandling. Det er nogen, der har kræft, og de har vanvittige smerter, og hvad kan man gøre? Det, svaret på det er, at man skal ikke selv opsøge smerten. Livet skal nok sørge for at servere den smerte, man har. Man skal gøre, hvad man kan for at undgå at have smerter. Og hvis jeg siger, at det er så godt og med smerte udvikler man sig, så efter foredrag, så skal vi alle sammen hen og stå ved væggen og banke hovedet ind i muren. Fordi det gør ondt, og så udvikler vi os. Men det skal man ikke. Man skal ikke selv opsøge smerten. Og så har Martinus et andet, han har et meget udvidet næste kærlighedsbegreb. Næsten, det er andre mennesker. Men han siger, næsten, det er jo også dyrene. Vores næste, vores organer er levende væsener. Cellerne er levende væsener. Molekylerne er levende væsener. Det vil jeg gerne opleve en gang. Og jordkloden er et levende væsen. Solsystemet, det er liv inden i liv. Og det vil sige, at vi kan godt være ukærlige mod mikroindivider, når vi er imod vores egen krop. Og Martinus han siger jo, at han kan anbefale, at man tager smertestillende midler, ikke? Og han siger jo altså, at når vi føler smerter, så er det faktisk nogle mikrokosmiske væsener, som beder til mig, hvis jeg har ondt her i hånden, ikke? Det er mikrovæsenernes kollektive bøn om hjælp. Jeg kan ikke høre, hvad mine celler siger. Men hvis der er nogle millioner eller milliarder celler, som har en smertefornemmelse, den smertefornemmelse, det er faktisk deres bøn til mig. Og hvis jeg så er en god guddom, så lytter jeg til mine organer, jeg lytter til mine celler, jeg lytter til, hvor det gør ondt, og så skal jeg prøve på at afhjælpe det. Og ved at prøve på at afhjælpe smerten, så er jeg jo en god guddom for den. Og nu kan det godt misforstå, men Martinus siger jo sådan set, at jamen, smertestillende midler, det er jo den guddommelige hjælp, at man kan med det. Men så siger han også om, ja, der er nogle folk, de drikker jo en halv eller en hel flaske snaps om dagen, og næste morgen så tager de hovedpinepiller og sabler deres mikroindivider ned. Så det er jo ikke der, han anbefaler, at man bare skal fortsætte med at gøre noget forkert, fordi man kan sable det ned. Men det er, man kan sige, hvis man laver en analogi, hvis man skal have en operation, så er det jo godt, at man kan blive bedøvet, mens operationen står på. Og hvis man kommer ud for en ulykke, så er det jo dejligt, at bevidstheden kan gå ud af kroppen, at ved, at man besvimer. Og det er ikke bare det er jo en lettelse for mig, men altså der, hvor det gør ondt, der er det jo faktisk en lang række mikroindivider, som bliver reddet ud af det. Så derfor skal man hjælpe mennesker, så langt det kan gå med smerten. Og det er absolut næste kærlighed at afhjælpe smerten. Men det skal helst ikke. Nu var det en, der markerede der først, og så der, og så dig. Så tager vi ned ved stolpen. Når man forlader sin krop og dør, så siger det jo, så bliver man sine tanker og følelser. Det er jo også min identitet. Har jeg den hele vejen igennem, indtil jeg inkarnerer igen? Ja. Jeg er mig i al evighed. Det er ikke sådan, Gud, nu vågner op om morgenen, Gud, Ole, du bliver til en gris, eller du bliver en krokodille, eller jeg vågner op, Gud, nu er du blevet til Andreas, eller... Man har virkelig en centrumsfornemmelse, ikke? Og den centrum, Martin skriver meget om jeget, men det er i virkeligheden en evig, uforanderlig kerne, som egentlig består af alt, hvad der findes, så den har egentlig ikke nogen detaljer, men det er den noget, som oplever alle detaljer. Men vi har altså en evig centrumsfornemmelse, jeg er. Jeg går ikke og forveksler mig selv med andre mennesker, jeg ved, hvem jeg er. Ja, det kan selvfølgelig være et eller andet helt sindssygt med noget besættelse og sådan noget, man kan få lidt forvirring med, hvem det skal være i kroppen. Men vi har en... Ja, det er jo det, der sker jo nogle gange, at man inviterer nogen ind, og de kan... Jeg så en udsendelse med en kæk journalist, som skulle ud og modbevise alt det her åndelige, spiritistiske, ikke? Og så var han selv så kæk, at han bad om en ånd, hvad skulle han invitere en ånd ind, ikke? Og det viser jo faktisk, at han fik
det rigtig dårligt bagefter, ikke? Altså han var så kæk i tv-optagelsen, at han inviterede en ånd ind i sin krop faktisk, fordi at han troede ikke på sådan noget. Men det endte med i det sidste ende, at han faktisk gik ud til en eller anden religiøs sekt, som havde eksorcisme, altså djæveluddrivelse, og han fik det meget bedre efter det der. Og det, siger Martinus, det skal man altså virkelig passe på med, at invitere nogen ind i sin krop. Og han mener også, at selvom det ser uskyldigt ud, så skal man passe på med pendulering og automatskrift, for man ved ikke helt, hvad det er for nogle ånder, man inviterer ind, men de kan mærke, at man er åben for noget nu. Altså, at de kan enten så styrer de det her åndelige vej, eller så får de en til at gøre sådan, så de får de der signaler igennem. Så. Men vi har et evigt jeg. Vi har en evig centrumfornemmelse. Man er evig sig selv i al evighed. Når jeg spørger sådan, fordi der er jo nogle indiske religioner, du ved, hvor man siger, at til sidst er det bare en dråbe i det store ocean. Ja, det er jo både rigtigt og forkert. Jeg vil lige referere til det med dråben og ocean, ved at da Martinus fik sin store bevidsthedsudvidelse, fik han særligt to store indvielser. Den ene kaldte han for den gyldne ilddåb, og han sagde, huset forsvandt, kroppen forsvandt, alt forsvandt. Til sidst var han bare i det, han selv kaldte for guldglorien. Han var en guldglorie, en guldaura, og han har beskrevet også de gyldne trådes mysterium, det han skrevet om i Livets bog stykke 6 omkring stykke 2100, der nogle stykker før og efter. Og han siger, at det er det højeste, som man overhovedet kan sanse. For det er noget, som sanser, kan man ikke selv sanse. Øjet kan se alting, men øjet kan ikke se sig selv. Og det er jeg, som sanser. Der er forskel på opleveren og oplevelsen. Men opleveren kan ikke opleve opleveren. Opleveren kan altså opleve noget. Og så siger han så, at de her gyldne tråde, det er der, hvor man går ind i jeget. Man går ind i stilheden. Og der disse gyldne tråde fortoner sig kunstnerisk ind i stilheden. Et andet sted beskriver han det, som om de forsvinder bag ved sansningshorisontrand. Så er man ved det absolut højeste i livet. Men så siger han, da han var i den guldglorie, der følte han, at han var der, hvor alle levende væseners bevidsthed smelter sammen til én bevidsthed. Og det var bare lige det, jeg associerede til, at Guds bevidsthed består af alle andre levende væseners bevidsthed. Og der findes et specielt element, som er det højeste livselement, der findes. Der, hvor alle dråber smelter sammen til et hav. Og det oplevede Martinus altså som Guds bevidsthed. Så er man i Guds bevidsthed. Så det er selvfølgelig lidt paradoxalt, ikke sandt? Altså. Men vi er alle sammen dråber, men vi udgør alligevel også til sammen en helhed. Og det er det, næsten kan man sige, jo Martinus' Guds definition. Gud er summen af alt, hvad der eksisterer. Og Gud er summen af alle levende væsener. Der findes ikke noget uden for guddommen. Hvorimod islam, kristendom og jødedom, de har Gud og Guds skabeværk. Og vi kan sætte os op mod det. Men altså, de har den der sondering mellem Gud selv, og til at begynde med, så var der kun Gud, så var det ikke noget. Og Gud, det siger ham, den katolske religionslærer også, man kan ikke lave noget ud af ingenting. Det er kun Gud, der kan skabe noget ud af ingenting. Og så er det så, jeg spørger mig selv, hvad lavede Gud før skabelsen? Gud må jo have kædet sig ret grundigt, for hvad var der at lave? Hvis ikke der var noget, der var skabt. Men Martinus siger så, at livet er en evig omskabelse. Man kan selvfølgelig godt sige, at man har skabt et bord og så videre, ikke? Men det er altid skabt af noget andet. Det er ikke skabt ud for ingenting. Så livet er en evig transformation. Livet er en evig forvandling. En evig omskabelse. Ja, så havde du en markering for lidt siden. Jeg har været sygeplejerske i 100 år. Eller noget af den stil. Og en af de ting, det er jo selvfølgelig at sige farvel til folk. Ja. Og mange gange med smertestillende. Ja. Så pludselig kom der en gang, og det må du ikke. Fordi så er folk ikke klar, når de dør. Og så sidder man pludselig i et eller andet dilemma. Ja. Har jeg skadet de mennesker? Der er forskellige meninger. Ja. Og jeg vil stadigvæk... Det er et spørgsmål. Ja. Hun er sygeplejerske, og har jo så også givet smertestillende til døende. Så er der kommet en og sagt til sygeplejersken, at du må ikke give dem smertestillende, fordi så er de ikke klare, når de dør. Men altså, jeg vil vende tilbage til det første spørgsmål. Det er kærligt at afhjælpe smerter, og det er jo i hvert fald ikke bare en befrielse for ens selv, men også for ens mikroindivider. Jeg vil selvfølgelig sige, at det er jo ikke gunstigt, hvis man bruger smertestillende til at opretholde en last eller en forkert levevis. Men der var også... Der er læger, og der er sygeplejerske, som jo har iagttaget, hvis man har arbejdet på en afdeling, hvor folk dør, ikke?
Og der er også nogen, der har forsket i det, man så i dag kalder for dødslejevisioner. Og det er jo lidt sjovt, at der findes en islænding, som er Martinus interesseret. Han hedder Erlendur Haraldsson. Og han har været med til faktisk at arbejde sammen med, var det Louis B. Ryan, der var muligt. Der var Jan Stevenson. Jan Stevenson har skrevet en bog, der hedder 20 tilfælde, der tyder på reinkarnation. Og da han var i sin velmagtsdagen, Jan Stevenson, så var ham med Erlendur student hos ham. Og han har været med til at lave sådan en undersøgelse af det der. Og så her senere i sin alderdom har han også arbejdet med at indsamle rapporter om dødslejevisioner. Og så går man så og siger, at nu vil vi have det i et kristent land, nu vil vi også have det i et indisk land, og et muslimsk land, og her og der, og så samler de ind, og så opdager de jo tit, videnskabsmændene, at det er de samme ting, de oplever, uafhængigt af kontinent, af kultur, uafhængigt af religion, altså det er sådan lidt mere universelt. Og det er jo meget smukt med de der dødslejevisioner. Og der er simpelthen så mange døende, de begynder at snakke om, at der står nogen nede ved fodenden, og så siger jo læger og nogle sygeplejersker, de hallucinerer og så videre. Men det er, fordi de er ved at gå over på det åndelige plan, og de er så ved at blive psykiske eller åndelige, og de kan se, at de står der. Og jeg synes selv, det må være en af de smukkeste måder at dø på. Så står ens gode venner, kom nu, nu tager vi afsted. Nu skal vi til party. Nej, nu kommer vi afsted. Hvad det for, hvorfor står I der? Vi er kommet for at hente dig. Kom nu, nu tager vi afsted. Nu tager vi afsted. Det må være en vidunderlig måde at dø på. Og læger og sygeplejersker arbejder også med Lazarus-effekten. Og det er noget med, at Jesus han opvækker Lazarus, som var død. Altså han opvækker ham for de døde. Stå op og tag din seng og gå. Og min farmor, jeg var 9 år eller sådan noget, da hun døde. Hun boede i aftægtshuset lige ved siden af gården. Og de løb sådan lidt frem og tilbage. Nu er hendes fingre blevet blå og sådan og sådan. Og, jeg kunne forstå, at det var et eller andet. Men så næste morgen, så fik jeg videre, at hun var død der i løbet af natten og lige så stille. Men de sagde altså, det sidste hun gjorde, det var, at hun satte sig op i sengen og slog armen ud og sagde, åh, og så sank hun sammen. Og det er så også beskrevet af læger og sygeplejersker, og det bliver så nogle gange kaldt for Lazarus-effekten. Det var min farmor, og min mormor, hun blev indlagt på sygehuset i Horsens. Jeg kan ikke huske, hvad det var for, eller jeg ved ikke, hvad det var for, men så får hun så kæmpet ud på toilettet og sætter sig hen på sengekanten. Og så på jysk, så siger hun, åh, giv, at jeg kunne dø. Og så døde hun. Så så kan man også sige, at det bliver opfyldt. Så jeg må sige, at jeg synes, man skal afhjælpe den smerte, de vil have det. Der var også en gang, Martinus skulle på sygehus, og de synes, åh, hvad er det synd for Martinus, åh, din stakkel og sådan noget. Så svarede Martinus bare, jeg kan tåle mig en smerte. Og jeg tror også, at psykologiske undersøgelser viser, at folk, som er lidt uligevægtige og har det lidt svært, de kan ikke tåle ret meget smerte. Men folk, som er sådan meget ligevægtige og sådan noget, så jeg vil jo sige, at det skal jo komme ikke fra en anden, sige, du må ikke give dem det der, fordi så er de uklare, de skal over. Jeg vil sige, at det skal jo komme fra patienten, der gør så ondt, kan du ikke hjælpe mig? Ja, så vil jeg absolut hjælpe, fordi at, og det er, vi simpelthen så er de evigt, de skal nok få den smerte, de skal have. Så man behøver ikke at sørge for, at folk får smerte. Det er kunsten jo. Det går jo faktisk på, at vi skal prøve på at tilføje vores medmennesker og vores medvæsner så lidt smerte som muligt. Hvis de skal have mere, så skal man overlade det. Martinus han refererer tit til et gammelt testamentligt udtryk. Hævner eder ikke i elskelige, til Herren Gud skal betale. Til Herren Sebaot skal betale. Det vil sige, han skal lære, sådan skal han ikke gøre. Du behøver ikke at hævne dig. Livet skal nok undervise dem, ikke? Altså Gud skal nok betale. Og det er altså, man skal ikke... det var jo ting, man ikke i de baner der, men altså... de skal nok få smerte nok af andre veje og på et andet tidspunkt. Nu var der en midt her, der markerede. Ja. Det var omkring livsforlængelse. Ja. Men det skal man lade sig holde kunstigt i livet, at man kan få medicin, så man kan kravle lidt videre, og man kan blive genoplivet, man måske også vælge. Ja, jo. Martinus han blev konfronteret med det spørgsmål, og det var, at han ytrede sig om det på et bestyrelsesmøde, som de optog på bånd. Og der havde han bare den der vending. Ja, når livsoplevelsesmuligheden er udtømte, så er det ingen mening at leve i den. Men så skal man så lige definere, hvad er livsoplevelsesmuligheden. Men altså, hvis man ligesom kan se, ja, altså hvis de er hjernedøde, ikke? Så må man sige, at nu oplever de ikke noget mere på det fysiske plan. Nu er livsoplevelsesmulighederne på det fysiske plan udtømt. Så
at giver det ikke mening at holde liv i folk? Og ved den samme spørgetime, så siger Martinus, ja, men han synes nu alligevel, at man skal gøre, hvad man kan. Man kan da ikke vide, om de kommer sig alligevel. Og man kan jo ikke have, at arvingerne går sammen med en advokat eller en læge og siger, kan vi, skal vi ikke lade ham dø nu? Fordi så kan man hurtigt komme til at arve pengene eller sådan noget. Så Martinus, han synes jo da alligevel, man skulle da gøre, hvad man kunne. Men ellers så forestiller han sig måske nok i fremtiden, at hvis man skulle gøre sådan noget, ikke, så skal det jo være en eller anden form for struktur eller myndighed omkring det. Altså en læge, en advokat, eller en familie og sådan, altså en eller anden lovlig videnskabelig enhed, som kan bedømme, om livsoplevelsen er... Man kan ikke bare have, at den pårørende slår sig sammen med en læge, og man synes, nu kan vi lige så godt slukke her, fordi at, det kan være, at man gerne vil arve nogle penge. Men det er ved det, det er, at hvis man kun har ét liv, så er det jo meningsløst at ligge og få noget smerte, ikke? Men hvis man har et flerlivsperspektiv, den smerte, man har fået, har gjort en mere human. Så det vil sige, det batter noget, det nytter noget. Det er ikke meningsløst i flerlivsperspektiv at få den lidelse. Martinus bruger jo nogle gange det her enkelt argument. Hvis man gør noget, der er forkert, og det har en behagelig virkning, holder man så op med at gøre det, der er forkert? Næppe. Derfor må livet nødvendigvis være sådan indrettet, at gør man noget, der er forkert, og hvis noget er forkert, så er det mod livsloven, og så er det mod livets spilleregler, ikke sandt? Så skal det have en ubehagelig virkning. Og derfor bliver det jo så også sådan, at sygdomme er til for at gøre os opmærksom på, at vi gør noget forkert. Og han har også skrevet en hel del om, at dybest set så er det vores forkerte tanker, der gør os syge. Fejltænkning er årsag til alt sygdom. Og på en måde så kan man også sige, mangel på kærlighed er årsag til alt sygdom. Der var også en, der snakkede om, hvordan man skulle være, før man dør. Og der siger Martinus også, hvad skal man gøre for at undgå kræft? Ja, der skal man gøre det samme som ved alle andre sygdomme. Man skal lære at være glad, tilfreds og taknemmelig med livet. Det giver sundhed, og det gør også, at det bliver ekstra skønt at dø, hvis man er glad, tilfreds og taknemmelig. Hvis man kan se tilbage på et helt liv. Ja, det var dengang, jeg smed en frikadelle i hovedet på min ægtefælle, og der sparkede den over benet, og man kan gå det hele igennem. Men at alligevel, det var, som det skulle være. Det var alt sammen sådan, og så er man alligevel glad og tilfreds og taknemmelig for alt det, man har oplevet. Ikke? Og der er ikke nogen skønnere måde at dø på, end ved at være glad, tilfreds og taknemmelig. Og det er altså også, at det er noget af det mest helsebringende, at være glad, taknemmelig og tilfreds. Og al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Det er mangel på kærlighed til andre mennesker, men også mangel på kærlighed til sine organer og sine celler osv. Og, han siger også et sted, at sand kristendom eller næstekærlighed, det er den største lægedom. Den største lægedom er... sand kristendom eller næstekærlighed. Hvorfor skal han nu have kristendommen med? Jamen det er jo netop fordi, at Jesus han taler jo om næstekærlighed. Man skal elske næsten. Men Martinus har udvidet næstebegrebet. Så det ikke bare er mennesker. Det er også dyr. Det er også planter, man kan også sige kloden. Men det er især også ens egne organer og celler. Jeg er Gud. Jeg er guddom for mine organer og celler. Så på en måde så plager man jo for eksempel sine lunger. Derude på landet i gamle dage, det er mine børn, og de skal gøre, som jeg siger, og de skal lyde, og så måtte man tæske og banke dem, fordi man må gøre, hvad man vil med ens børn, fordi det er mine børn. Men nu har man jo fundet ud af, at børn, det er jo alligevel også selvstændige væsener, de skal jo også have lov til at have deres liv, og sådan og sådan. Men vi ser også, at en, der ryger og drikker og alt sådan noget, ja, det må jeg selv, om det er min krop. Men der skal man faktisk også lære at respektere sine egne organer, ligesom vi gradvist må lære at respektere vores børn, som selvstændige levende væsener, som er i min kreds, hvor jeg skal passe på dem. Men sådan, det kan man så også sige, hvis man er store ryger og ryger, så får man jo kol og sorte lunger osv. Det må jeg selv om, det er min krop. Men i virkeligheden er det ikke næstekærligt, fordi lungerne er også et levende væsen. Nu er de så ganske vist kommet til mig, fordi de skulle have den karma, så det passer jo alligevel. Men det er bare det, at derfor kommer det også ind, at sand kristendom er næstekærlighed. Og det vil sige, at vi skal også være kærlige. Jeg har også selv nogle gange ved at sidde for sent om aftenen ved computeren og blive træt og sådan noget, ikke? Det er også ukærligt, ikke? Og så kan det være, at man tager en eller anden kop, der stimulerer lidt og sådan noget. Det er jo som at piske en træt hest. Altså på den måde kan man også sige, at man pisker jo også sine mikroindivider og plager dem. Ved at, så derfor skal man så også træne sig lidt op i at se dem som levende væsener. Det kan nogle gange være en inspiration. Nu kan jeg huske, hvad det blev spurgt om, men det... Så
Ja, stop der bagefter. Ja. Indsyn til det der med smertestillende, specielt til døende mennesker. Ja. I Lars Muhs, jeg tror det er hans sidste bog, den hedder Lyset i et menneskes hjerte, der skriver han, fortæller han blandt andet, at han på et tidspunkt under en bilkørsel, der får han kontakt til sin afdøde far, og de får en snak om forskellige ting, og han får faktisk at vide, at det var ikke Lars' skyld, at hans lille søster døde. Det har han virkelig været tynget af. Ja. Men det, faren nævner eller fortæller ham der, det er, at han har så åbenbart været på sygehus, eller var syg, da han døde. Han havde fået noget smertestillende, som han havde frabedt sig. Og han der siger, at som han virkelig havde prøvet, og han ville ikke have det. Og han sagde, at det var, men det blev så påtvunget ham. Han fik det alligevel. Ja, ja. Og der siger han så, fortæller han, at det var ikke godt. Nej. Det var ikke godt for hans overgang til... Nej. Nej, så det er noget om det, og igen, altså, så synes jo, men, man skal respektere folks ønsker. Ja, det kan være, det er det med ønsker, fordi ellers så man kan jo næsten ikke holde ud og se på et døende eller et meget sygt menneske, som lider i den grad, ikke? Og det er der dødshjælpen, eller den aktive dødshjælp jo, kommer meget ind, hvor folk taler meget om det, altså, nu må vi slutte for dem, ikke? Eller, jo. Sørge for at være inde på det, ikke? Men tit så... Ja, og det er helt individuelt. Man skal gøre, som man selv føler. Man skal gøre, som man selv vil. Men det er klart, at ens livssyn har betydning. Om man er ateistisk materialist, eller man har flere liv, ikke? For det er simpelthen ikke noget logik i, man skal ligge og pines på sine gamle dage, hvis man er ateistisk materialist. Så vil jeg også gå ind for aktiv dødshjælp. Så skulle man selv kunne få hjælp, når det skal være. Men ellers så ved jeg, der er nogen, jeg kender nogen, og de har snakket om det, de gjorde det også. Og det er jo så, altså, hvis man gerne vil have aktiv dødshjælp, så kan man jo selv gøre noget ved det. Og det er altså sådan, at hvis man ikke spiser og drikker en hel uge, så dør man. Så man skal bare lukke munden. Og lad være med, altså hvis man ikke får noget at drikke en hel uge, så dør man. Så jeg ved ikke, altså hvis jeg vil have aktiv dødshjælp eller sådan noget, så altså, hvis man får en eller anden sygdom, det er håbløst eller sådan noget, så er jeg en eller anden måde bestemt mig for, at så lukker jeg munden, og så tager jeg den karma, den skæbne, det giver. Og der er nogen, der har lidt forstand på det, der siger, at efter en eller to dage, så er man ikke sulten mere. Altså, man går ligesom ind i en helt anden tilstand, der, så det er ikke så slemt at være i den tilstand. Så, men altså, jeg vil jo så sige, hvis man nu kan skelne mellem det aktive dødshjælp, det er måske nogen, som ikke har decideret at have uholdelige smerter, men de er bare i en tåbelig situation, de er blinde, de kan ikke noget, og sådan noget, så vil de ikke blive liggende i den situation længere. Men hvis de ikke har smerter, jamen altså, sådan rent kosmisk set, så vil man gøre sig selv en tjeneste ved alligevel at affinde sig med den situation. Fordi man lærer jo noget af det alligevel. Det var ikke, hvordan jeg skal formulere det, men det var et eller andet også med, at Martinus gang besøgte en, som var blevet blind på det sidste, ikke? Og jeg ved ikke, vi synes måske ikke, det er nogen trøst eller sådan noget, men så kom Martinus ind på, jamen, så er det jo også fået lov til at opleve det i det her liv. Og du er ved at være, hvis du var ung, altså, så kan man også sige, okay, nu har jeg prøvet, hvad det vil sige at være blind. Og så kan man sige, jamen, det er da også en værdifuld erfaring, ikke? Og så kan det næsten være noget, hvis den så kommer den sidste uge eller par måneder i ens liv. Okay, nu ved jeg, hvad det vil sige at være blind. Og så har man altså fået en helt anden medlidenhed. Det kan være, at man hjælper blinde, eller støtter blindesamfundet, eller cykler tandem med nogen, der er blinde, eller et eller andet. Altså, men man får en udvidet sympatieevne, ved selv at have prøvet at få det der, men det er ikke meningen jo, at man skal ligge uudholdelige smerter. Der må man så altså gøre det, der kan gøre os der, ja. Så er det der bagved. Ja, jeg sidder og tænker på, nu snakker vi om sådan slutningen af livet, døden, ja. Og sidder og tænker på starten, ja, af livet, når man skal fødes, som også kan være forbundet med meget stor smerte for den kvinde, der skal føde et barn. Ja. Og Martinus havde nogle tanker om den smerte, man kommer til at skulle igennem, for det fleste vedkommende, når man skal føde et barn, og om al den smertelindring, vi i dag giver kvinder som... Nej, lige det der, det har jeg aldrig hørt, han har udtalt sig om. Med den smerte, kvinden har, hvis vi er forbundet med selve fødslen, det kan jeg ikke sige. Men ellers nu, det er jo det med at fødsel. Jeg tror, det var allerede ved at tænke på, hvad jeg skulle svare. Og Martinus siger jo så, at man kommer fra det der hukommelsesrige, som man også han kalder for salighedsriget. Så når vi så går ind her på den fysiske verden, så kommer vi fra en verden, hvor vi lever i en indre verden. Men han siger også om dyre unger, altså
altså i hvert fald kattekillinger, hundevalpe, kanin og alt sådan noget, ikke? De har stadigvæk salighedsglans i øjnene, ikke? Der er et eller andet saligt, et eller andet vidunderligt ved børnene, ikke? Så de tager jo noget af den atmosfære med sig. Og han siger jo også, altså, at planterne, de er jo sådan mere næsten på et udviklingstrin, hvor de er ved at få en bevidsthed på det fysiske plan. Det er de nyfødte også, ikke? Men planterne, de er jo så for første gang ved at skulle vende sig til den fysiske verden i den her omgang. Men de har faktisk det meste af deres bevidsthed på det åndelige plan. Og der mener Martinus jo altså også, at blomsterne, de har jo også salighedsglans over sig, fordi at det er en, altså blomsternes skønhed, det er en refleks af den skønne, det er en fysisk refleks af den skønne verden, de kommer fra. Og så har børnene altså også noget af det. Jeg har jo interesseret mig lidt også for biologi og antropologi og alt det der, og de er alle de her fossiler, jeg er helt vild med at finde ud af alt det her med Cro-Magnon-manden, eller hvad hedder det der, Australopithecus og Homo erectus og Homo sapiens, og jeg går rigtig meget op i det der, ikke? Og det er jo altså et eller andet problem med, at hovedet bliver større og større, og kvindens bækkenparti bliver smallere og smallere. Så kan man ikke få hovedet ud til sidst. Men så har hovedet jo heldigvis blevet så stort, at man kan finde ud af at lave kejsersnit. Så jeg tænker bare i princippet med, at det gennem smerte og lidelse, ja, skabes noget nyt, en ny fødsel af. Ja, det kommer man jo til, og det lyder selvfølgelig lidt længere ude, men Martinus mener jo, at vores bevidsthed bliver mere og mere udviklet. Den bliver også så udviklet, at vores bevidsthed får kontrol over den fysiske materie. Og der er jo nogle yogier, nogen, som har trænet meget på at materialisere ting og dematerialisere ting. Men det kommer altså naturligt med udviklingen, at når vi udvikler vores bevidsthed og får en fuldkommen bevidsthed, vil vi også tit kunne, til sidst også kunne beherske materien. Og han siger så også på længere ud i tiden, jeg ved ikke, det er måske svært at sige, måske om 2-3.000 år eller sådan noget, så mener han, at så vil der komme nogen her på jorden, som materialiserer sig direkte ind fra det åndelige plan. Og han har beskrevet de der overgangsstadier, og beskriver, at det er jo lukkede psykiske krise, hvor man prøver på at materialisere afdøde ånder. Og det mener han, at det ligger der noget reelt i, og der er nogen, der kan. Og nogen, de kan nogle gange materialisere et stemmebånd, så de faktisk kan optage en afdøds tale på, ligefrem på en båndoptager, ikke? Og der har været mange af de der spøgelsesfotografier der, hvor de begynder sådan noget at danne krop og sådan noget. Og det mener Martinus er rigtigt i nu kan jeg tilfældigvis huske, i Livets bog, bind 5, stykke 1936. Der skriver han om, at der findes noget, han kalder for A-stof, og det er væsen på det fysiske plan. Og så er det jo nogen, jeg ved ikke, om det i sådan psykiske kriser kalder det for ektoplasma, eller det er sådan et eller andet, det hvor Martinus ikke så meget ind i, han kalder det bare for A-stof. Ikke? Men der er visse medier, som har overskudsstof. De har noget overskudsstof, det kalder han for A-stof. Og en har engang talt med, de kalder det for ektoplasma. Den afdøde, den diskarnerede, har noget A-kraft. Altså har noget kraft og noget vilje til at ville ind på det fysiske plan. Og det er så materialisationens første stadier. At der kan man materialisere sig ved, at der er et eller flere væsener på det fysiske plan, som kan stille noget A-stof til rådighed. Og A-kraft er altså ikke atomkraften, så kan de altså få det der. Og det vil blive meget almindeligt, og det vil komme en periode. Han har tegnet et symbol 33, over de her kommende udviklingsstadier. Og så er der sådan en korsformet figur, og nede i bunden siger han, det der kommer et liv, det er sidste gang i den her omgang, i spiralkredsløbet, det her udviklingsforløb, mineral, plante, dyr, menneske, der kommer der et tidspunkt. Det var det sidste liv, hvor jeg kom ind på den fysiske plan ved fødsel. Og det er, når man er blevet kosmisk bevidst. Og så lidt højere op, så siger han, det er sidste gang, man materialiserer sig ind på det fysiske plan. Og han har faktisk skitseret, at der kommer et blandingssamfund på et tidspunkt, hvor der er nogen, der bliver født af kvinder, og hvor der er nogen, der materialiserer sig ind. Han har lige nævnt det i et foredrag, som jeg sidder og bearbejder til Kosmos, og det er Kosmos nummer 8/2006, en ny verdenskultur efter Ragnarok. Og der skriver han så noget om, eller siger noget om, fortæller noget om at lave mirakler. Ja, men siger han, det er nemt nok at lave mirakler, det er ikke så svært. Ja, altså, man skal selvfølgelig kunne koncentrere sig, og så skal man tro på, at det kan lade sig gøre. Og så kommer han så med et eksempel, så siger han, i fremtiden, så kan det godt sidde et selskab rundt omkring bordet, og de snakker og snakker og snakker, og til sidst er det ikke mere at snakke om. Og så er der sådan nogen, der siger, farvel og tak for samtalen, og så dematerialiserer de sig.
så sidder de andre tilbage. Og når de har set, at det kan lade sig gøre, så tror de på, at man kan lave sådan noget. Og så er det nemmere at lave mirakler, når man er helt sikker på. Så det med at lave mirakler, man skal alligevel tro på, at det kan lade sig gøre. Men Martinus lægger faktisk meget stor vægt på det med koncentrationsevnen. Blandt andet altså i forbindelse med døden, hvad man kan skabe, hvad man kan lave på det åndelige plan. Det har meget med koncentrationsevnen at gøre. Men også hvad man kan gøre med bøn, med visualisering og sådan. Det har også noget at gøre med, hvordan man kan koncentrere sig på det. Han siger, at det er faktisk et stort problem for mennesker, at de er svært ved at koncentrere sig, hvis man vil gå i forbund eller bede for nogen osv. Det bliver jo bedre, hvis man virkelig kan koncentrere sig på det. Og man kan også sige, hvis man vil være geni, og vi skal blive i princippet jo blive genier alle sammen, og måske næsten på alle livets områder, men hvis man vil være klavervirtuos, så skal man altså have koncentrationsevne. Man skal øve sig 5 timer hver dag, mindst. Og så siger Martinus også, at for at blive geni, tager det 3-4 inkarnationer at blive geni. Og så skal man ovenkøbet bruge hovedparten af sit liv på det i de der inkarnationer. Men gør man det, så kan man koncentrere sig. Man har vilje, og man har koncentration. Og det skal man jo så også have, kan man sige, hvis man vil gå i forbøn og lave mirakler. Så man skal have vilje, og man skal have koncentration. Og det er jo så noget af det nye, der kommer ved. Og det er sådan ligesom i gamle dage, den første million er den sværeste, så er det nemmere at få den anden, tredje, tiende og 100 millioner. Og sådan kan man så også sige, det er sværest at blive geni første gang inden for et område. Hvis man er blevet et genialt musikgeni, så siger man, nej, nu vil jeg læse matematik. Hvis I så en gang har haft den vilje, den koncentrationsevne, så går det meget hurtigere at blive geni på et nyt område. Så bliver man geni for anden gang, kan man sige. Så går det hurtigere, fordi man får den evne og den der koncentrationsevne. Og den skal også hjælpe til med, at man kan materialisere og dematerialisere. Og først der opnår man 100% ligestilling mellem kønnene. Man kan ikke have 100% ligestilling med kønnene på grund af biologien. Altså, der er jo 9 måneders graviditet, ikke? Og kvinden siger, han er jo inde på, at kvinden bliver også hormonelt påvirket af det. Altså, han siger faktisk, at man kan godt være... Han siger sådan mere dobbeltpolet, altså han siger, at mænd går ind på det feminine område og bliver mere følsomme, og kvinder går ind på mandens område. Vi er ved at udvikle os mod et dobbeltpolet køn, et slags fælles køn. Og så siger han så, hvis nu sådan en relativ dobbeltpol, altså human og højt og intellektuelt udviklet kvinde, bliver gravid, så vil hun i en periode, hvor hun jo er inde og påvirke af alle de her hormoner, altså de naturlige hormoner, ikke? Af kroppens hormoner, så vil hun blive mere enpolet i den tid, og have mere behov for beskyttelse og hjælp og så videre, sådan temporært, så kan man sige, så bliver hun mere enpolet og går på en måde, altså af biologiske årsager, tilbage til tidligere udviklingstrin, ikke? Fordi at vi er jo, altså dyrene føder jo unge, og så går man sådan lidt tilbage. Men så når altså det der, alt det biologiske med at give mælk og alt det hormonelle til, så kommer man jo så tilbage, om vi så må sige, til sin normale standard, ikke? Altså, det han siger, det er jo, altså man kan ikke blive mere enpolet på grund af en forførelse, men det kan være en periode, hvor man men ellers har han jo også sagt, nu du nævnte det med livmor, eller det der, det kalder han jo, dette guddommelige organ. Og han har også udtalt sig om sæd eller spermier, eller den der, at det er livets fornemmeste væske. Der er ikke nogen væske, som har så høj energi. Så det vil jeg også sige, altså det er alligevel meget specielt med selve befrugtningsprocessen. Altså det er altså virkelig, siger han, livets ædleste væske. Altså der er sådan en høj energi omkring det, om sæden. Og han kalder jo også livmoderen for det der guddommelige organ, Så selve samlejet er jo en meget guddommelig proces, og det er jo en meget fornem proces. Ja, jeg kunne godt fortsætte lige ud af den stil. Men det kan være, at jeg lige skulle holde det og se, om der var andre spørgsmål. Ja. Ja, der er forskel på det, der sker med altså en spontan abort, og så en provokeret abort, og også dem, der får det foretaget med karma. Ja, det er da helt klart, der er forskel. Ja, der er forskel. Ja. Det er der. Ja, når det er en naturlig abort, så kan man ikke gøre noget ved det. Så det kan man ikke give moren skylden for. Han siger så også, at de, der får den skæbne, at de bliver en naturlig abort, så er det jo fordi, at der sker et eller andet fejl i fosterudviklingen. Altså fosteret bliver, om så må sige, forkvaklet, ikke? Men det kan altså, årsagen kan være, at vedkommende har levet helt forkvaklet. Der er nogle mennesker, de ødelægger sig selv. Ikke bare en enkelt dag. De gør det altså dag ud og dag ind.
Og det kan være misbrug med alkohol, det kan være med narkotika, det kan være stoffer, det kan være for meget mad osv. Man kan leve totalt forkvaklet. Og han har lavet en artikel eller et foredrag, som han kalder for åndeligt selvmord. Åndeligt selvmord. Og der siger han så, ja, Jesus siger, frygter ikke dem, der ihjelslår kroppen, til de kan ikke ihjelslå sjælen. Så selvom det kan være nogle banditter, de kan tage mit liv, men med en pistolkugle kan man ikke ramme mine talentkerner. Man kan ikke ramme mine evner, men man kan ødelægge min krop. Men siger Martinus så, altså, at den fysiske krop kan dø, og andre kan også slå den ihjel. Men vi har også nogle åndelige legemer, nogle psykiske legemer. Dem kan andre ikke, det kan de ikke ødelægge med knivstikker, revolverkugler. Men man kan selv ødelægge det ved massivt misbrug. Men det skal simpelthen gå over flere liv. Og han mener, Martinus, at årsagen til for eksempel, at man kan blive født med Down-syndrom som mongol, kan være, at man har været alkoholiker 3-4 liv efter hinanden. Og så synker man dybere og dybere ned i alkoholismen. Jeg så også noget i fjernsyn engang, at det var drenge i København, som drak massivt 12, 13, 14 år. Ikke? Hvis man begynder at drikke massivt i den alder, så har man været alkoholiker måske 2-3 liv forud, fordi så kommer man hurtigere i gang med det. Og man kan også se, at der er nogen, de kan jo sådan knap nok sans og samle, hvis de har drukket sig. Altså, man drikker sig for sans og samling, ikke? Og der kan man næsten se det, hvis man, at nu er de faktisk på vej til at blive åndssvage, fordi de har ødelagt apparatet, ikke? Og der kan de så altså også komme ind i et ødelagt organisme. Og der kan man så sige, at vi har 5 sunde talenter, og her er 5 sunde gener. Men hvis man ødelægger det ved et dagligt misbrug, og det er simpelthen så svært at slå de åndelige legemer i stykker. Det skal være dagligt attentat i flere liv af før det. Så bliver det også ret alvorligt, ikke? Og så kommer man så også ind og bliver født i sådan noget Down-syndrom. Det er jo så store genetiske forandringer, man faktisk kan se det i mikroskopet. Man kan se på kromosomerne i mikroskopet, at de har det der, ikke? Men det er ikke tilfældigt, men jeg har selv ødelagt specifikke talentkerner, og så kommer jeg også ned til specifik ødelagte. Nu har han ikke i detalje med det der med den der, de der spontane aborter, men sådan cirka så er svaret, at hvis man selv er med til at danne et forkvaklet foster, så har man også selv levet lidt forkvaklet. Så må man åbenbart lidt tilbage igen og rekreere sig lidt på det åndelige plan, før man gør næste forsøg. Nej, altså, Martinus kan jo absolut ikke anbefale abort. 1-0 til paven. Altså, hvis man er provokeret af det, så for eksempel altså et Down-syndrom, så hvor forældrene vælger det fra, ja. Det står for alt det barn fra, ikke? Jamen, det nytter jo ikke noget, så det vedkommende skal jo ned igen alligevel. Præcis, så det nytter ikke noget at gøre det, og man hjælper dem ikke ved det. Det, man kan gøre ved det, det er måske, at det der kan man gøre, man kan lave nogle nakkefoldsscanninger, og man kan lave nogle fostervandsprøver, og så kan man så få at vide på forhånd det med Down-syndrom, og så bliver det aborteret, men de skal inkarnere igen. Og så bliver det netop i mere primitive lande, og lande, som ikke har så godt udrustet, fordi vi kan lave alle de der prøver, og så kommer de ikke her, så kommer de nogle andre steder. Men de skal altså ganske langsomt føres tilbage, og derfor gælder det jo om at hjælpe sådan nogen, der er med Down-syndrom. De skal stimuleres, de skal hjælpes, og de skal altså hjælpe så godt de kan, og så kan man jo se, at i løbet af et liv kan de gøre fremskridt, og så kan de gøre mere fremskridt. Og det er bare et foredrag, og jeg kan ikke forklare, at Martinus han siger, ja, altså så kan man se, at de er på vej tilbage til normalitet. Det kan man ligesom se på deres øjne. Og det har sådan en undrum over, hvad det kan være, men jeg tror nogle gange, at hvis nu man er sådan nu ligesom Martinus eller sådan noget, så kan man have et meget fast blik. Jeg tror altså alligevel, det er sådan udviklede eller harmoniske mennesker kan have et meget fast blik. Men hvis man er sådan, det kan man jo også, hvis man får nogle droger, nogle stoffer og noget medicin, så bliver øjnene jo også sådan lidt matte i det, eller det er ikke sådan et fast blik eller sådan noget. Så jeg tror måske, det er sådan noget, han kunne se. Men han sagde bare, at han kunne se på øjnene på nogen, at de er på vej tilbage. Ikke? Jeg forestiller mig, at det også er en læreproces for forældrene. Det er da det, det er. Og det er både forældre, der skal lære noget, ja, for at få det barn, absolut. Og så det barn, der skal udvikles. Ja, og hvis man vil bruge et udtryk, så kan man sige, hvis forældrene føler, at barnet ligger dem til last, så har de selv i tidligere liv lagt andre til last. Så det er karma, ikke? Men hvis man søger i Martinus litteratur, det kan man gøre på martinus.dk, der kan man læse og søge i hans værk. Og hvis man søger på skytsengle, jeg vil gætte på, 80-90% af de træf, der er, det er forældrene. Han bliver ved med at sige, at forældrene, det er børnenes skytsengle.
Og så er man jo selvfølgelig sådan, at man så vil sige en kønsskytsengel. Men Martinus siger, at tit har det jo været håbløst. Jeg har også set sådan nogle udsendelser med Danmarks historien, ikke? Lars Mikkelsen, der fortæller Danmarks historie og sådan noget. Så fortæller han jo også, hvordan hvis en tjenestepige i 1700-tallet blev gravid med herremanden eller sådan noget. Altså, jamen, hun skulle jo klare sig selv, det var forfærdelige forhold og så videre. Der kan man jo godt forstå. Altså, de kunne ikke se nogen anden udvej, men Martinus siger, i fremtiden, så vil samfundet jo kun kunne bestå ved, at det kommer nye verdensborgere til. Samfundet vil stille op på at hjælpe alle gravide kvinder. De skal have penge, de skal have uddannelse, ingen skal i fremtiden vælge abort på grund af økonomiske og uddannelses- og boligmæssige forhold osv. De skal i den grad have alt mulig hjælp, og det skal ikke falde tilbage på den enkelte. Det er en samfundsopgave at sørge for, derfor kan man jo ikke lægge alle de der til last, der har valgt at få sådan en abort, for deres samfund har jo gjort, at de kunne ikke se nogen anden udvej. Men det vil altså helt komme til at forsvinde, det der med abort, fordi man vil i den grad stille op på det, og man vil også forstå, at samfundet kan jo ikke fungere, hvis det ikke kommer nye til, og derfor skal enhver verdensborger, hvem du end er, velkommen til verden her. Det var sådan en eller anden dansk pop sammen. Jeg synes, det var sådan en flot holdning, ikke? Hvem du end er, velkommen her. Og så er det så, jeg vil så alligevel sige, at så er det jo også flot, hvis nogen, der får sådan et barn, siger, at vi er det skytsengel, vi skal hjælpe det, ikke? Altså, at man ligesom også måske selv får de der, der træt vi en nitte i livs lotteri, i stedet for at sige, at vi er blevet udvalgt til at være de bedste fysiske skytsengle. Og der, man hører jo også nogle fjernsynsudsendelser, at det faktisk har været berigende for dem. De har også humør, og de har personligheder, som årene går osv., så er de også blevet beriget af det. Så Martinus kan jeg absolut ikke anbefale. Og der er et sted, hvor han mundtligt har sagt, det er jo ikke meningen, at livmoren skal være en morderhule. Ja, det var det. Men nu har jeg også varmet lige lidt op med det, inden jeg sagde, at det er forståeligt. Man kan ikke bebrejde nogen, at de har gjort det. Men det er også derfor, jeg lige kom til at nævne det der, eller kom til at tænke på det, han siger, at det er jo et guddommeligt organ, ikke? Det er jo virkelig et højenergetisk sted og så videre, så det er jo ikke meningen, det er der. Men man skal bare se noget ødelægge. Men vi skal have lov til at lave fejl på alle livets områder. Så er det jo meget, at det også for kunstig befrugtning i dag og insemination. Ja, Martinus går ind for den gode gamle naturlige metode. Den er uslagbar den bedste. Og han troede heller ikke på jomfrufødslen med Jesus og jomfru Maria der. Fordi han siger, at det kan da ikke være mere guddommeligt. Den seksuelle akt, det er en guddommelig akt. Der kan man aldrig mærke, at det er en guddommelig vellyst fornemmelse. Han siger jo altså, den seksuelle udløsning, det man oplever, også selv med nogle anerer, det man oplever i den der seksuelle vellyst fornemmelse, det er simpelthen en oplevelse i kød og blod af Guds ånd. Det er meget fornemt, så han kan ikke se det. Men katolikkerne har jo så på en eller anden måde sådan syndsbelagt det. Der er også nogen, der sagde, hvorfor er katolikkerne med det? Ja, men mennesker har jo sådan lidt forskellige seksuelle lægning, og de forskellige religioner også. Han har ikke sådan nogle generelle principper for det, men altså, det kan jeg forstå på ham, den katolske katolik, eller religionslærer der, at den katolske katolik, det er simpelthen en synd at have sex for fornøjelsens skyld. Det er en synd. Det skal være for at få børn. Og han skrev jo faktisk også i en af sine bøger, jeg tror, at det er logik, at jøderne ville gerne være et mægtigt folk. De ville være et herrefolk. Derfor forbød de al seksualitet, der ikke førte til børn. Altså, så kan man sige, at en mand må ikke ligge hos en kvinde, når hun har blod i sit skød. Så hun altså menstruation, jamen så giver det ikke nogen børn. Så er det spild af god sæd, eller sådan noget. Så hvis en mand ligger hos en anden mand, så er det begået en videre styggelighed. Og så var der noget med Onan, han skulle, det kan jeg godt tage nu, der vi er ved at være henne ved Onanitiden. At Onan havde en bror, som døde. Og så står der i det gamle testamente, at så skulle Onan oplade sin sæd i enken der. Og det ville Onan godt nok ikke. Og så lod han sin sæd på marken. Og så havde han begjort en videre styggelighed og skulle slås ihjel. Men det er godt, vi ikke har den regel i Danmark mere, fordi så vil Danmark godt nok være tyndt befolket. Ja, det var Moseloven, men det var ligesom, at Martinus mener alligevel, at jøderne ville jo gerne være et stort og stærkt herrefolk. Og så ved ikke, om det bliver syndsbelagt, men altså, så har de deres religion alligevel sådan, at al
seksualitet skal føre til børn, ikke? Men altså, man kan jo sige, at Martinus mener, nej, han siger jo, at der er jo to principper, der er forenlige i det seksuelle. Og det eneste er lysoplevelsen, og det andet er formeringen. Og så sidder de der over på det åndelige plan, og de vil gerne inkarnere, men de glemmer det der med at pare, så det glemmer de. Det dutter jo ikke. Kom nu, nu har vi ventet længe nok, kommer det ikke snart. Jamen så bliver det jo lavet sådan, at parringen er forbundet med den største lysfornemmelse og lykkefornemmelse, så glemmer de det ikke. Og der er jo nogen, de tænker jo på sex året rundt. Døgnet rundt. Nu kan jeg kun tale for mig selv, men jeg har nogle gange tænkt på, hvor mange timer har jeg ikke brugt på at have fantasi om at træffe den ideelle partner, den helt rigtige, altså når jeg har brugt mange timer på det, ikke? Altså, det viser jo bare, hvor meget det betyder i litteraturen og historien. Hvis man ikke kan få den, man elsker, så kan man lige så godt gøre selvmord. Eller hvis man ikke kan få den, man elsker, fordi den anden går ind i vejen, så slår man meget ihjel. Så viser det jo, at det er enormt stærke kræfter. Og det er jo så en genial side fra naturen af, at lysoplevelsen er forbundet med formeringen. Men engang, når vi ikke skal have så mange børn, og vi slet ikke skal ud af det der, så sker der så det, at lysoplevelsen bliver frakoblet formeringen. Og jeg har da også sådan i åndelige krise lagt mærke til, at, jo altså, at der er mange kvinder, de vil gerne have seksualitet og have en udløsning, men de vil ikke have samleje. Og det er ifølge Martinus altså en ganske naturlig udvikling, fordi de er ikke så interesserede i at få børn og at bruge hele biologien, men de vil gerne have lysoplevelsen. Så derfor kan Martinus absolut anbefale kærtegns seksualitet. Og hvis man er alene og ikke har nogen partner, så siger han, jamen, så kan det jo være en god nødventil, altså at have onani, ikke sandt? Og det er altså ikke noget syndigt i at få den her lysoplevelse. Det er guddommeligt. Det kan godt nok misforstås. Det er jo sådan en lidt uformel samtale, men så er det, Martinus siger et sted, hvis man absolut ikke vil have børn, og man vil ikke have faste parforhold, og man vil ikke have en fast relation til en af det modsatte køn, så siger han, så har man ikke ret. Så har man ikke ret til samleje, men man har ret til seksualitet, for det er en guddommelig gave. Og så siger han, der er jo så mange andre sjove juleleje. Og så griner han. Men så mener han, men altså det han så faktisk mente med det, det var altså, at hvis man virkelig ikke er indstillet til at have fast parforhold og have børn og alt sådan noget, så er det faktisk lidt imod livets struktur og anvende præventionsmidler. Fordi man gør noget, som på en måde tiltrækker de der væsener på det åndelige plan. Men det er ikke fordi, det er den store synd, men han siger, der er en speciel åndelig struktur bag ved samlejet. Og så når man så bruger præventionsmidler, så sætter man gang i den der åndelige struktur, men det bliver aldrig til noget, det bliver aldrig forløst. Men han siger jo så med hensyn til seksualitet, der er nogle mennesker, for hvem det er nødvendigt at have samleje for at have et almindeligt kropsligt velvære. Og så er der nogen, de føler ikke trang til at samleje. Det siger dem ikke, men de vil gerne intimitet og nærhed og kys og kram og kærtegn og petting og udløsning osv. Så han bruger ligefrem det udtryk, alt efter hvor langt man er kommet i at være fra et enpol til et dobbeltpolvæsen, så har man forskellige kropsbehov. Og så er jeg specielt, sådan, synes jeg, når jeg har haft spørgetimer og snakket med kvinder, som er meget åndeligt interesserede, som jeg så opfatter som lidt mere dobbeltpolede, de er heller ikke så interesserede i, de vil måske gerne have sex og have en partner, men de er ikke interesserede i samleje seksualitet. Og det er altså ifølge Martinus en meget naturlig ting. Så han vil i hvert fald anbefale, at hvis man ved, at jeg vil ikke have børn, jeg vil ikke have fast parforhold, så vil han anbefale, at man går over til kærtegns seksualitet, for ikke at, om jeg så må sige, sætte gang i den der åndelige struktur, men det var ikke sådan noget, han understregede eller skrev store værker over, men jeg synes, det passer også lidt. Og i dag er det jo også mange unge, som ligesom siger, jamen jeg er ikke sådan en rigtig dreng, og jeg er ikke sådan en rigtig pige, og jeg ligger sådan lidt midt imellem. Og det har jeg ikke set mig, det har jeg ikke set andet end sådan for den åndelige psykiske litteratur, hvor det helt er forklaret af Martinus. Femte bind af livets bog på 350 sider, den handler udelukkende om menneskets seksuelle transformation. Fra at være et enpolet handyr eller enpolet hunddyr, til at være et dobbeltpolet, fuldkomt menneske, hvor de maskuline pol og den feminine pol er kommet helt i balance. Og det første trin, det er, at bevidstheden bliver fuldstændig dobbeltpolet. Man er ikke mand og kvinde, selvom man er født ind i en fysisk krop. Og så er det med kønsorganerne,
degenererer det. Så man skal ikke være ked af, hvis man har en lille penis eller små bryster. Det kan være et tegn på, at man er, at man er højt udviklet. Men i alle fald, så er det klart, at jo mindre enpolet man er, så får man noget mere dobbeltpolet præg. Og han siger jo så også, at mænd ser ikke så udpræget maskulin ud, de får lidt mere forfinet træk. Og sådan kan det også være kvinder, som får sådan lidt mere maskulin. Og man har jo også meget med det androgyne look, som jo også er ved kunstnere, som er meget udviklet, ikke? Så skal kvinderne have lidt kortere hår, og når man ser de der pladeomslag og bus, og modebilleder, er det en dreng, eller er det en pige, eller altså sådan, og, men det er altså også noget, det ligger i tiden, at vi er ved at blive mere midt imellem. Og det har Martinus altså beskrevet meget om den der seksuelle forvandling. Og det kan man så sige, at alt efter, man skal jo have den seksualitet, der passer til ens kropstype. Det er bare det, vi tror, vi skal have det på samme måde alle sammen. Men det afhænger altså af, om man så må sige, hvor meget man er sådan mere, ja, til det biologiske dyreri, eller sådan det mere gammeldags enpole, både med hvad man vil have samleje, og man vil have stor familie og alt det der. Men så skal man have det på den måde, ikke? Og så er der så andre, at de føler ikke, det er der mange, de føler ikke, det er vigtigt at have egne børn. De kan måske godt være pædagog, men man behøver ikke absolut at have egne børn osv. Så er man jo kommet et andet sted hen i udviklingen. Og det gør så også, at så får man faktisk mere behov for kæretegn. Og Martinus skitserer også, at i fremtiden, så vil mund, læber og tunge blive det nye kønsorgan. Og så vil man simpelthen kunne få en seksuel udløsning gennem kysset. Og jeg har også nogle gange i en spørgetime, jeg har hørt nogle kvinder sige, det får jeg allerede. Så siger det der... Så siger det der bare at gratulere, det der bare at sige tillykke. Og man kan også sige jo, at mund og læber, det svarer næsten til det kvindelige kønsorgan og tungen til det maskuline, ikke? Og vi har jo begge dele, så det er jo på en måde sådan dobbeltpolet. Men det gør selvfølgelig, selvfølgelig får man rent kropsligt set en større følsomhed, men den større følsomhed kommer jo også af, at man får et mere udviklet følelseslegeme, så bliver man altså meget mere, meget mere følsomt. Og så skal I lige høre den værste. Det var en af mine kammerater. Han er svensker, og han skulle holde foredrag om det her inde i Medborgerhuset i Sumsgade, hvor jeg arrangerer et foredrag. Og så skulle han lige forklare det her med kysset. Og på svensk så hedder det en syssen. Og på tysk så hedder et kys ein kus. Og så siger den stakkels svensker der, at kysset, så siger han, at kussen, det vil jo blive fremtidens kønsorgan. Så er der en kvinde, der rækker hånden op og siger, nej, det er den allerede. Men jeg skal ikke være så kry. Det var en gang, jeg holdt foredrag i England. Og så skulle jeg sige, you shall reap as you sow. Altså, du skal høste, som du sår. Og så ved jeg, der er tre ord. Reap, rape, ripe. Ripe, det er moden. Og rape, det er voldtag. Og så tænkte jeg, nu skal jeg gøre det her rigtigt, ikke? Og så kom jeg til at sige rape. Så var der en dame på første række. Hun grinede helt hysterisk. Foredraget gik i stå 1-2 minutter der, fordi at... Så det kan være lidt svært at holde foredrag på udenlandske sprog. Ja, vi er måske også ved at være ved vejs ende. Jamen, så siger jeg tak for i aften. Tak for interessen.